en suge, nemlig. Mm. Ja. Suge er ordentligt godt. Hej, og velkommen til Dust 2. Et nyt map, vi gerne vil lære lidt om... Det kører ikke i fri opfang. Nej, det kører ikke i fri opfang. Nej, det kører ikke i fri opfang. Okay, oh. Sådan kan man også starte ud i Recoin. Hello and welcome to this episode of Cool Oil Place. What? Gold beer. This is gold beer place. Gold beer shooting people. Yes, I am going to murder you all. Alcohol is bad. I'm out of beans in my pistol. Yes. Hold on. Nej, så har vi vundet eller hvad? Godt, når man lige er op fra. Jeg kan så høre, at jeg fik skruet lidt for meget op for min in-game sound, så holy shit. Hvor går vi hen? Gå ned igennem midten. Jeg smider en smoke på døren. Ja. Og så prøver vi at komme på... skal vi prøve short. At gå på A? Ja, short A. We play against the Russians. Russians are strong. Det ligner ikke, der er nogen ved. Det kan godt være, at de regner med, at vi kommer af. Der er spotter. Wow, wow, ja, okay. Du skal ikke gå ind foran mig! Åh, men for helvede! Jeg planter til short. Nemt spil. En lang, en lang. Der er, du kan lige tage Rick derude på langt, hvis der er. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan fange ham. Og man er over på kort nu. Det er ærgerligt. Han sidder der kort. Det går bare en kort. Hvad så? Hvad så? Ja, hvad så? Nå ja, det... Hvad så? Hvad så vil du sige noget? Jeg vil bare sige hej. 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 Og velkommen. Hej. Hej. Og velkommen. Til endnu en hyggelig CSGO video. Hvorfor er det for den svinestræk, du lige lavede der? Velkommen til den lave underholdning. Hvor skal vi hen? Jeg smukker midten i hvert fald, så lad os lige finde ud af det. Hvorfor siger du noget dårligt om hyggen? Nej, jeg sagde noget dårligt om dig. Sagde ikke noget dårligt om dig. Men der var kun én B-gulder. Wow, der er en short. Ja. Holy fuck, han kom hurtigt ud. Der er to ude i midten. En højt. En nede. Så husk at holde bagfra, guys. Tjek, tjek, husk at tjekke bagved dig. Måle, han holder bagved. Jeg har blå. Hvad for? Jeg har dobbelt også. Ja, han har tre liv, ham på kort. Vil du være sød og dø dernede? Nej. Tag din dørne, Måle. En på langt. To kort, to kort. Du skal vi hjælpe op på side, mand. Kom nu. Er på rammen. Ja, wow, han er lige nede. Der er en lige bag dig. Lige nede nu. Ja. Ej, for jeg... RIP! Kom igen. Du blev dræbt af Kunta Kinte. Kunta Kinte. Det var da godt nok sådan set, ikke sandt? Det er også fjollet, at du ekoer. Eller... Ja, okay. Ah, okay. Okay, fedt. Jeg har lavet 85 damage på en, eller 28. Det var sagt, der er jo skulle grine, eller hvad? Nej. Du, ha. Er det Eko, eller? Ja. Funny. Eko til B, alle sammen, Ross. Fuld pulle. På den overfod. Hvorfor vandt du ikke ved Splay som årets humor? Du skulle have vundet. Åh, jeg er så klam, men du, fordi du ikke er en del med i Splay, så må du ikke vinde noget. Sorry. Jeg går lower. Hey, nu smager det. Er det derfor, det var en ikke-gamer, der vandt årets gamer? Det var hyggen, der vandt. Han burde have vundet. Bilklip. Det var ikke ham, der modså præmien. Han var ikke til stede, nemlig. Der døde dog for helvede. Nej, i døren. Det skal jo ske. Er det for sådan en anden generations indvandrer til at tage imod den? Mhm. Oh. Wow, gun. Jeg går, hvad hedder det, oppe. Ja, dog. Dog, der er en CT. En CT. Jeg tager hul. Window. Ej! Window. Window. Jeg tager også gerne hul. En der. Wow, vindu. Ja. Du panikker som kælling, mand. Det var da helt åndssvagt. Har du ikke været militæret, eller hvad? Nej, jeg har en i vindu. Jeg nægter. Åh, ja. Jeg går der. Wow. Wow. Han fik mig sgu. Ja, det er de fornøjker for defuser, det er fint nok.
Ej, det er nok mig, de svin. Nå, men jeg skal simpelthen lige begge vælge. Jeg troede faktisk, det var en smoke. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg troede det. Jeg så også, jeg fulgte den her med øjnene sådan, at den er godt nok fin. Den er, kan I vide, hvad det er for en? Nu ved jeg godt, hvad det er for en. Nu har jeg luret det. Lille flur, de ting, der kommer der. Kommer sådan en lille bandit. Du kan da ikke gøre noget ondt, kan du det? Jeg smider en decoy på B, så lad os gå af. Ja. Lang, eller, ja, vi smider et par stykker på korten. Men der skal vi være forsigtige, fordi de er ret aggro på korten. Ja. Hvor er vi hen, skal I? Vi skal ind på, vi skal ind på A. 2B. 3B. Så kan vi bare køre en midt. Prøv at mærke at pick up på i midten. Ja, en af Alan. Står lige rundt hjørnet der. Nej, han er på korten. Der er en til i midten. Nej, ja, okay. Fed. Han er bi. Nej, han står der. Rigtig ved ham. Jeg lander til kort. Ja, der er Alan kort. Eller kort, ikke? Der er en CT. Nemt. Det var sådan set nemt nok. Ja. Jeg mistede slet ikke noget liv. Det er sådan set fed. Det er sådan set da fed nok. Totalt. Det ikke godt miste liv. Jeg har to flashes, jeg kan smide på, på lang, hvis det er. Hvis vi skal prøve noget party der. Gå ud og lege så lang. Du keder mig, din kedelige sæk. Så. Nå det. Bare smål til det. Jeg kaster over først, og så kaster jeg, når vi kommer ind. Kommer de ind ud med? Ej! Ej, hvad sker der? Jeg tror, han er gået pit. Ej, det er... ja. Jamen, der han whiner lige om lidt. Bare vent og se. De pusher her. De pusher midt. Og kort. Der er tre mand midt. To mand nu. Jeg har ikke en. Jeg kommer til. Ja, og fordi de jagter mig, de svige. Han... ja. Holder bagfra, men jeg tror ikke de kommer. Ja, det gør du vel. Holder du lang eller hvad? Holder lang, ja. Jeg er på korten. Han har dobbelt års. Nice. Og den sidste er her. Holder den sidste? På lang. Han larm det i hvert fald ud. Han kommer. Så er den der vigtigt. Tude de over P90 eller hvad? Ja. Nå, så ved jeg hvad, vi skal gå bare rundt nu. Eller hvad? Ja, det er jeg vil i hvert fald ikke have den. Den smider der. Ja, tak. Jeg køber mig selv. Where are we going? Lad os prøve samme strats. Jeg kan godt prøve, jeg leger lige midten igen og hygger mig med dem der. Jeg har jo dog kun én flash den her gang, så der er lige en anden, der må flash den tredje. 2B. Jeg har en granat. Jeg smoker pit. Mega aggressiv her. Okay, det var en lorte smoke til pit, det der. Nice kill. Hvad er det sket? Push, jeg vil tænke, en mere kort, en mere kort. Jeg er nader, eller hvad hedder det, Molo? Har en map på korten. Der er en nede i midt også. En kort stadigvæk, han er herude. Godt lavet, Molo. Jeg går op og planter. Kort er død, kort er død. Jeg planter til langt, så... Sidste er midt, sidste er midt. Planter til langt, super. Får vi også lige planten med? Sorry. Jeg vidste, jeg ville være dårligst på vores hold, ikke? Men jeg er dårligst med 5 kills og 1-2 deres rip. Ej, det er sgu lige meget. Det er fordi, du ikke har været i militæret. Det er det der, jeg gider ikke at bombe. Jeg skulle heller ikke. Jeg gad ikke engang have mig. Ej, jeg fik også en pæn afslag. Jeg fik en mail med, at jeg ikke engang skulle møde op. Du er grim, og din mor lugter. Jeg havde set det passbillet, så tænkte de bare, glat. Jeg skulle ind og mærkes på bollerne. Der er rigtig mange B. Det vil koste på. Super. Er det ikke bare A igen, sådan? Jo. Så troller jeg den lige lidt. Ja, fedt, så bliver jeg flashed. Wow, der står 2 ude på langen. Den ene sidder pit. Hvorfor er det her? Du har en nede pit, Recon. Jeg larmer bare lige B lidt. Var der ikke rigtig mange B? Jo, bagfra. Og rip. Ah, okay. Jeg gik i panik. Nemt. Ja, der er så 3 lang nu. De stormer. Ja, jeg går den vej ned. Simpelthen splitter op. Hvor skal du vise, hvad du har lært i hjemmeværende? Jeg har ikke været i hjemme. Jamen han kan sgu da ikke spise... Jeg viser det alligevel. Jeg skal ikke spise citronmåne i det her spil. Tror du, jeg er Weekend Warrior, eller hvad? Kan man ude for fransk kortbaks? Åh, prøv lige, lyt. Han kommer hen til højre.
Jeg vidste, der var ligesom 5, så jeg havde ingen chance. Det var du lavede der. Var det ikke det? Og det er Svanesøen, du prøver dig. Ja, var den ikke, eller hvad? Jo, den var der. Funny. Ikke nå, jeg kører sgu en autosniper. Bad laughs are good. Så. Fordi. Så. Hvad er det med de der PL5 stykker? De er nemme, eller hvad? Ah, det skal vi gøre næste runde. Kun PL5. Senere, ja. Gemmer vi lige til senere. Hvad er det? PL5. Wow. Det finder. Jamen, de har deres, de har, de pusher af helvede til. Så bare hold kort, de kommer og piker. Hunder. Hunder. Hunder bare, ja. What the fuck? Jamen, er han dårlig. Jo, det er i. Jeg tjekker pit. Vi kan bare holde der. Du klæder. Jeg holder midt lige nu. Ej! En ej, ramp. Der er en CT. En CT. Stadigvæk en CT. Push det kort, bare for mig. Jeg skal kort, og du har ham. Ja, det er så stor, men jeg har den her. Igen. Det er så fedt nok. Så. Men jeg tænkte, hvis de ikke kan lide P90, så kan de sgu nok heller ikke lide autosniper. Det kunne de nok heller ikke, nej. Det var ikke som folk hader, eller? Skal du bruge en B, eller hvad? Ja, jeg ved sgu ikke. Bare for... Jeg er hjernet ind for at se, hvad der er at arbejde med. Prøv at holde midten, det er roligt her. Og to på B. Nu flash vi ind. Kig væk. Åh, der var to lige om bag kassen. Ah, hvorhen? Wow. En B-side. En ved med at tage en B-side. Han har en wow. Wow, så var der to. Rip. Ja, jeg var bare... Jeg fuckede helt op der, sorry. Nå, men det... Nej, men det var... Jeg tror godt, det en B-side. Der er en om bagved der her, Recon, ja. Op til venstre. Ja. Ja, heroppe. Og så til venstre der. Der skulle der gerne være en. Han skød mig lige her. Yes. Hvad er han i Susan? Wow, hvad misser jeg den der? Ja, wow, hvordan misser jeg den der? Wow, du er den værste, jeg kender. Holy shit. Prøv at se, det våben, han slår. Jeg skyder lige en af jer i spawn og bliver kick. Det kan jeg lige så godt. PR5's! Køb godt en PR5's! Åh, ja, oh, pis, nu købte jeg en echo. Goddammit. Åh. Oh. Brian. Hvad 20? PR5's snap. Easy echo. Jeg går kraftigt med. Jeg går langt. Nej, ild. Heder. Se, nemt. Bare kølig. Han har en fuld sur bag blank. Jeg går bag om blank, så. Han er ud. Helt klart. Der er et andet, Brian. Så er det B for resten. Stop i kasserne, B. Jeg laver en Rambo. Hej, John. Face. Jeg har kraftig mund, den der. Kobe! Hvor er de henne? Jeg ved ikke, bare baseline. Rush det lort. Nej, bare op og hold bag. Hold af, sgu da. Det er kedeligt. Lang, lang, lang! Fuck, jeg er out of snipe. Han kommer nu. Lige der. Han er på side 0. Åh oh, nej, han er her. Okay. Så, fuck out of snipe. Så. Han løber op på side nu. Nej, det tror jeg ikke, for han lød som om han gik tilbage. Oh, det var for vildt. Øj, han får den ikke! Hvad? Styr på det, mand. Det var bare tricks, jo. Ikke, jeg fik hans sov. PL5's! Yes. Er det bare PL5's? Jo, PL5's, PL5's B alle sammen. Helvede. Nøj, hvor er jeg god til det her spil. Det er du anden ved det. Ej, det er du ikke. Det er jo jo. Svar med Texas-lomregneren og sørge for, at det passer perfekt. Scrollet igennem. Jeg skal bare lige spille hans tid. Han skal lige kaste en nade der, så ved den af. Wow. Go. Ikke noget med at stoppe op nu. Løb. Jeg får mig blind, mand. Wow. Jamen bare slagte den. Sejt. Kasserne. Det er en lidt dårlig at skyde. Så er der tre. Held og lykke. Ja, okay. Jeg synes, jeg så det rundt. Det spillede i last runde også. Jamen, det var fordi, jeg lige ville smokede den jo. Ja.
Næh, fordi det er granater. Fedt på, det er at stå med en smoke i hånden. Han blev det bedste. Sådan er det bare. Det var I ikke klar over, eller hvad? Det er så tips her, drenge. Nå, men, jeg ville have smoket den, og så ville jeg have stillet mig ind med kniven, og så bare stået effekt. Det gik jo også rigtig godt. Det gik præcis, som jeg havde planlagt. Det var lige løg som ind i hovedet. Hvorhen? Ja, det går bedst, når vi går af. Nå, lort, tak. Det der. Tager jeg med den og hygger. Spar Lars Lykke, han også sagde det en gang imellem. Det er bare sgu også lang, eller hvad? Haaaaaa! Jeg flasher lang. I hvert fald to, Jeg vil lige sige, at jeg skulle have en tår med cola og redde mit liv der. Sådan set fint. Sådan. Okay. Ej, Sprint, du tog mit kill. Sorry, sick. En med. Kan det er småt glas. Ja, synes jeg faktisk, at jeg skulle bruge nogle flas der. Wow! Han sidder på side med AWP, og bag side. Så er han ligeglad. Hvor dø ham der. Hvor dum. Fatter så ikke, hvordan det bliver flashet af den der. Jeg tror, det er en ekko nu, er det ikke? Det tror jeg. Åh, det er vi nok næsten nødt til. Rick, kan du smide en deagle? Ja. Det er nærmest det eneste, jeg har fået kill med. Det finder. Tak. Og hvorhen? Skal vi bare prøve at få et pick eller andet? Lad os prøve at gå midt, og så sjov. Så stille og roligt, fordi de har været helt toss med charges. Ja, det er måske ret nok. Måske skal vi lade dem til charge. Jeg tager ham ud på lang. One-shot ham. Færdig. Jo. Så tager jeg hans våben. Ja, det gik ikke som planlagt. Så two-shot ham, det er nemt nok. Ja, three-shot ham. 8-shot ham. Så synes du skal bruge mit våben, så du kan gøre det. Sådan, der var et pick der, nice. Var det korten over? Ja. Jeg er hvid på kort. Ja, to med. Kommer jeg igennem et dobbelt eller spekulere i det i hvert fald, jeg holder op en lille. Ah, så fik jeg sgu lige en basketball i fjæset. Jeg brugte faktisk kun to magasiner på. To på side. Nej, en på side død. Ja, der er en til på side. Var der ikke våben? Rick, jeg tror at... En CT! Ja. Og der er ikke flere på side. Rick, han tager med CT nu. Ikke kort. Og han taget ham rent kort. Ja, kort. Rip. Wow. Så er det at holde CT. Det tror jeg lige, at klippe ud af videoen, det der, Brian. Ej, det er nok en af de få ting, der faktisk kommer med. Køber vi, eller ikke, vi lige en selv? Køber. Rick, giver du med AP? Ja. Hvad skal du have? Det ved du godt. Han skal have en Nova Slef. Mm-hmm. Selvfølgelig gør jeg det. Er du dum, eller hvad, bror? Ej, det var fordi, det var en joke. Joke. Jeg lader mig lidt base, kommer jeg. Det er sådan en af de der griner en jokes. Money man. Ja. Så. Smukket B. Og split af nu. For helvede. Finder senere. De kommer garanteret på korten nu. Altså, har vi nogen, der holder lange? Ja. Super. Så lad os vente på dem på korten. En B-side, en ramp. Fuck, der er mange op på B. Bare gå af. Jeg er to på B stadigvæk. Jeg smukker lige her så. Og B cut off i hvert fald. En oppe af A-side død. Ja, A clear. Jeg er på lander til short. Ja. Lægger en AWP, jeg holder kort. Ej, hvad skal der ske? Kommer en kort nu. Kommer op og trapper den nu. Flash. Rigtigt. Helt stabilt. Nogle gange så tænder det mig så god, ja. Ja, jeg bliver også lidt ledelig lige nu. Det har jeg aldrig prøvet. Hvor skal vi hen, du? Jeg vidste heller ikke, jeg havde den nævne. Lad os prøve det samme igen. Lad dem charge os. Ja. Når de spiller så aggressivt, så skal de straffes for det. Lige præcis, og det gør de. De går all in. 3B. Og 3B. Lige for, man bare skal gå op full pull. Ja. Jeg smukker flasher hvid. Flasher hvid? Flasher lang? Ej, okay. Jeg har med hvide flashes. Hvordan flasher? Jeg har 4 HP på short her. Jeg har brug for, at der er en anden, der går foran mig. Ja. Jeg tager en sag. En side. Eller en lang. Undskyld. I smoke. Og så skyder de så hinanden, det er fedt nok. Holder bagved.
Vi kan blande lige smække i midten. Yeah. Jeg har døren. Jeg har nok. Og var en ved kort. Jeg synes, at han er med. Ja, går kort højt, synes jeg. Ja. Tager han bare med håndpistol, det er det ligeglad med. Ja, lige mig, lige mig. Ja. Du får mindre. Ja, det er det. Du så sidder fed nok, det der. I don't give a fuck. Jeg tror, at man ikke kan snakke med folk. Ja, B. Nej, kort. B. Jeg har midten, så. Ja, husk at spille defensivt, guys. Ja, let's go. De går næsten 100 PVA. De kommer og rusher i vildskab, der også dem her, det hold her. Det bliver virkelig. Ja, det er det. Jeg tror også, det bliver sådan noget cancer shit der, så jeg håber lidt på en B nu, fordi der plejer vi at have det ret godt. Der er der en. Ja, den der fri her i hvert fald. Og der kommer A her. Kort og umiddelbart fri. Ja, der er lang. Ja, smuk, det er lang. Smuk. Der er en på side. På side. Ja, men der kommer tre jo altså. Jeg går ikke gennem mig for alle sammen. Han skal, okay. Den er. Han ramte sgu da egentlig forholdsvis godt. Ej, han er klam ham der. Ja, han er ramt. Nej, jeg ramte ham overhovedet ikke. What the fuck? Det gør jeg heller ikke. Jeg må have sådan en slags hjælp. Ja, måske et Superman. Måske et Superman. Ja. Hvem er der? Vi kan flækker ham. Bare roligt. Jamt. Prøv at se den her. Så dør du nu. Jeg tager notater. Gør det. Do it. Ah, jeg er i tvivl nu. Noter. Jeg er i tvivl. Jeg skriver. Han kom langt. Han kom lidt kort. Der er ved at skud! Ja! Hvor er det vigtigt, for er det vigtigt. Okay, nu tager jeg dig. Note to self. Husk at spil som recoin. Nej, jeg skal bare se den her video igen, kan jeg mærke. Så. Den kan du jo lægge ud som sådan en how to do. Ja, især det der med, han kommer lang, og så ser man, hvor du flækker den lang, og så er der sådan et, ej, han er kort, han smider hummer for helvede. Smuk, Rick. Jamen, jeg er meget forvirret spokkone. Købte du smuk, Rick? Ja, det er mærkeligt. Lækkert. Jeg tror faktisk, det bliver en B. Jeg flasher ind. Ja, så kommer der en smuk lige i røven af den. Halløj, hva'. Ja. Fuck, de er efter mig! De er B alle sammen, eller hvad? Nej. De er i lower, det er derfor. Jeg har kort stadig. Han er... Årh! Der er en af mit T-spawn. Den sidste T-spawn, eller hvad? Ja. Amt. Amt. Jeg kaster lige sådan en der. Han er lang. Han er lang. Jeg kan også bare blive stående, han giver mig der. Jeg var lidt ked af, at jeg kom til at købe en scout, men det var sådan lidt ligegør, jeg skulle ikke bruge det eneste skud af den, så det er fint. Jeg vil have vasket med våben, altså. Jeg køber en defuser, og nu jeg dør, så har jeg noget, jeg samler op, jo. Don't be a loser, bare a loser, boys. Lige præcis. Altså, kom nu. Hvad med at være en taber og købe en demonstration? Er det så derfor, du ikke har en defuser, Brian? Ja, det er fordi, at han er en taber. Ja. Hvorfor skal jeg have en taber? Det er sådan det. Okay, der er en scout. Åh, der er party i lower. Hvis jeg så bare lige på ramme, ikke? Han har to, han er på kassen, Brian. Jeg kommer og hjælper. Midten er åben. Ja, han har to lige ham den anden. Jeg er midt, jeg tager lower. Tjekker lige langt fra på, sikkert der er ikke noget. Op og lad spawn. Wow. Der er vi stadig excited. Der var en med op mod spawn. Ja, han er scout. Molle, du har to liv, pas på. Jeg har også kun to. Er det plantet, eller hvad sker der? Nej, vi har den her i det dark. Og fordi Molle havde lidt for meget liv, lyst, hvis han skulle have et headshot. Jamen prøv at høre, han kommer lige til at gå ind foran. Du kan jo bruge som undskyld hele tiden, mand. Det er sådan, at man gør i militæret. Ja. Når man er militærnægter. Det går man bare ind foran hinanden. Og den familie der, den gik ind foran. Okay, jeg har kun 10 skud tilbage. Hold du døren, eller? Ja, jo, lige for mig. Jeg har dobbelt døren. Jeg holder døren. Ikke den. Til B. Ud til T. Ja, okay. Jeg tror, det er den sidste, der kommer. Kommer derfra. Hvor kommer han? Jamen, jeg kan ikke se det, men jeg har bare nappet alt herinde. Var alt. En. Jamen. Det er også alt. Alt, jeg har set i hvert fald. Han står ved spawn med scout højt siden. Han kan jo ikke nå det.
Det kan han ikke. Han er en bøs. Kom ud i skavplatten. Okay, jeg spiller jeg kun til Brian nu. Brian er den vigtigste. Jo, Mart. Det mener mit seriøste i hvert fald. Det er da som om, at der er nogen, der skyder på ham. Det er mig, der bare lige skød dig op. Så nu skal han dø. Han var derop. Jeg har ikke set ham noget. Fuck. Jeg brugte en enkelt kugle af min scout, og den fik en kill. Det var sådan set fint nok. Det er sådan set da. Fint nok. Det er sådan set. Okay. Skal der Brian, du ud igen, gas? Ja, det skulle gå. Det skulle gå helt okay. Har du ikke fået 15 kills eller sådan? Jeg vil lige skifte. Vil lige kigge med. Ah, 15 kills, det er måske lige over, kan man. Rip, der er mange mand. Hvorhen? Ind i Dark. Jeg kommer bagfra nu. Står jeg nok til højre? Nå, der var han. Jeg er åbenbart pissefuld. Ej, der var en mere. Står jeg til højre. Jeg synes ikke, jeg har fundet det bedste våben til den her kamp, vi går ind. Står jeg bag pælen, Rikman. Tak pæl. Han tager den bolde. Ja, jeg skyder bare. Jeg er ligeglad. Vi kan finde det. Det lærte vi. Har vi bumpen henne? Er den har vi set bumpen overhovedet? Overhovedet ikke. Ja, han er i TT-spawn. Nej, det er ikke bare T-spawn. Han er long. Elong. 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 Alalalalalong. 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 Jeg husker grin for det. Han er lang. Sjovt. Han var lang. Sæt nogle vilde hunde, du har der. Ej, det er det. Hui, Jannes hoved gik sgu i stykker med et. Ikke godt? Oh, ja. Så pæt det er. Få lidt teabag ham. Ej, det er lidt. Jeg ved ikke, hvem det er, men jeg er ligeglad. Jeg er den eneste, der gogger som en sindssyg lige nu. Jeg er færdig. Jeg er færdig. Ja, hun er sovet. Du skal bruge noget, eller hvad? Nej. Så køber jeg altså noget bedre end det her for skabt. Nej. Den er afgasponseret af planen. Den er nemt. Jeg piller en op i midten i 3, 2, 1. Nemt. Yes. Han lever endnu. Han pillede. Suicide. Jeg var inde i midten, what the fuck? Nej! Hvad? Jeg er inde ude i midten. Det var det, jeg sagde. Ej, hvad sker der for, at de lavede sneaky peaky? Så vi styr på lang. Snack. Midt. Jeg føler mig lidt udsat lige nu. Der er to lange døre. Åh, hvor er det grovløs. Hvad er en tid, Molle? Det er vildt. Vildt. Du kan danse. Jeg kan danse. Okay, der er en, han plan... Nej, han havde ikke bomben, eller hvad? Nej, det havde han ikke. Vi har en med en, med en AVP på B. Der er en til derhen, en til derhen! Så pas på helvede. Jamen, du skal jo også... Du skal jo skyde! Fuck, om du sidder fast, bare skyde dem! Hvem sætter to fucking krukker lige midt i der, hvor jeg skal løbe? Jamen, altså, sorry, stupien har ikke været her endnu. Rip! Altså... Jamen, de er også de er lige sat op. Nogen, der kan droppe? Ja, hvad skal jeg også? Fy, bror. Nye spiller! Det er derfor, det er DOS 2. Det er det, jeg tilføjer dit nye map her. Jeg gider det ikke. Altså, krukker! Altså, det gider du ikke. Åh, der æder med med... Jeg ved ikke krukkerne her, de får lige en... Ader, man med kikkert op i midten nu. Fuck ja. Da. I hvert fald ikke mene da. Kort. Ej, der er en lang. Ja. Også en kort. Det er fint. Jeg skaldede ham der. Ja, i tæsken. Åh, der er en til deroppe, ja. Ej, så står de bare. Der er to på... En i midten, en på kort. Ham, den sidste imellem, han er der, ja. En med kort. Kort. Ja. Kort, ja. Er der close på kort? Han står ikke close på kort. Så... Han var close på kort. Og vildt nok, han kunne ramme den. Han står lige på en Nørnberg, ikke? Var han der? Lige der. Jamen, jeg ramte ham, hva'? Nå, er det Eko, eller hvad? Ja. Han ramte også der, ja. Er det en dig? Ja. Du må tage min USB. Hvad er med hælden?
står her. Ja. Ah, tak skal ja. Ja, jo. Ja. Mm. Ja. Mm. Jo. Åh. Oh. Ja, der er så lige 40 AP op, men. Mm. Det er lidt vildt, når der kun kan være 5 deroppe. Går I lower, eller hvad? Jeg kan godt gå lower. Jeg løber til. Hvad fanden sker der? Okay, det er pushet 2 lower, 2 lower, 2 lower, 2 kort, 2 kort, 2 kort, 2 kort, 3 kort, 3 kort, 3 kort. 3 k? 3 k? Vi skal bruge hjælp på A, bror. Mit model skal klare. Jeg har en håndpistol, altså, wow. Fuck, så lægger jeg til at få bønder. Det må du undskylde. Jeg kan ikke. Hvorfor? Han er der, han er der, han spotter dig! Ikke? Jo. What? Nå. Ja, han blev 48. Skal vi vinde, eller skal vi ikke vinde? Lad os bare vinde, så why not? Der er landet der. Det kan vi, det kan vi vel godt. Du gør det? Ja, du køber. Køber du en smuk? Ja, tak. Bare, vi skal være fuldt den passive nu, tror jeg. Okay. Vi dør jo kraftet dem op i deres spawn. Ja. Lad dem angribe os. De vil så gerne. Jeg tror faktisk, det kommer op. Det er B. Vi er lige blevet flashet. Okay. Skal vi gå med P? Nej, vent. Lad os lige... To op i midten. Vi siger lige tiden anden her på vej. Skal ikke noget sammen. Er der noget andet? Nej. Har styr på kort. Er to på lang. To på lang, to med den. To på lang. Ja, vi har en ind i dark. Face op med den. Hvad? Fanden skete der der? Hvad lavede du? Jeg slår sig selv ihjel. Yes! Rip. Hvad synes du, giver at spille, Brian? Fint nok. Nu skal vi grine. Ha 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 ha. Ej, en god trold. Jeg sad fast der imellem kassen og bilen. Lad være med at teabag mig, din fuck. Nå. Nå. Der er nogen op her. Chok mig. Skal du lige gå op, Henrik, og bare skyde på vej? For helvede. Op med den. Ja. Holy shit. Rick with the Quicksilver XMT-14. Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det, eller hvad? Ja, jeg tror det er. Ja. TikTok har kun 8 HP, og så han gik rigtig godt så meget. Lidt der brugt. Lidt der skraldet. God smoke, Imo. Over og gennem dig smoke! Sådan. Han er jo i panik. Sådan der, ja, præcis. Kom frem, Rick, kom frem! Det er nu, Rick, eller aldrig. Ja, den der. Og så defuser det lort, Rick. Defuse-kit, det er rigtig godt. Don't be a loser. Du har heller ikke rigtig nogen penge, Rick, så det er rigtig godt, du ikke købte defuse-kit. Don't be a loser. Oh my god, jeg føler, jeg gjorde så meget arbejde i det spil der, efter jeg begyndte at skyde på recoin. Men det var ikke nok. Efter jeg skyde på recoin, så blev jeg bare sådan lidt bedre. Køber vi, eller Eko? Vi kan godt tage en enkelt Eko med. Ja, det bliver sådan. Men så rest, hvad var det? Bare ja, nu slår vi lige tryharden til her. Jeg køber mig en. Den deagle. Ja, vis mig den deagle. Deagle. Tak. Jeg hylder at vise dem inden deagle. Jeg bliver ramt. 4 HP. Så er det i gang. Det er 3 mere, end det er nødvendigt. Ja. Altså, fuld Jonna her. Er det fuld Jonna, eller Rebecca? Jonna. Intet B. Godt, Molle. En død gang. Bare hold tilbage, vi kommer. Jeg følger recon. Ej, fuck. En med lang. Der er en med dørene. En op også. Løb recon. På T-siden. Kort og tørne. Kan løbe hurtigere. Løb hurtigere. Der. En kort. Der går. Så er det den der. Hvad? En kort og en sejt. Jeg blev skudt for lang. En kort, bumpen kort. Drenge, jeg blev skudt for lang. Er der en i pit eller hvad? Jeg fik det af ved PA. Hvad hedder det? A hovedet. For A sejt A. Og han står der. Ham skal vi. Der er en på side. Der er en på side. Der er to på side, faktisk. What? En af dem. Sådan der, nice. Så bomben. Sidst der er deroppe også. Sådan der, drenge. Godt lavet. Godt lavet. Defuser, ja, defuser. Var rolig. Jeg har den her. Kæt, ja, nu holder jeg. Vi skal jo ikke købe kæt, og ikke skal bruge det, Rick. Rick, du er dumt, bliver loser, ikke også? Ja.
Er du silver? Du skal ikke være en taber, du skal simpelthen købe et demonteringssæt. Vil det sige, at jeg er dumpet nu, eller hvad? Ja. Du er rent faktisk dumpet her. Ja. Okay. Det er lige, hvad jeg var. Hashtag loser. Altså, jeg kan godt lide dig. Jeg kan ikke lide ham. Nej. Jeg kan godt lide ham. Ja, det kan jeg faktisk godt. Prøv lige, Rick. Hold til højre, Rick. Kort. Der er en ned. Ah! Han var på trappen. Jeg gav ham 56. Stadig ikke noget kort. Pas på ned i lower dark. Jeg er også på kort. Kom med kort. Eller den er ikke, men den er midt. Der er en kort. Nej, hold nu op, hvor du heldig din nar. En kommer og pusher kort nu. Push kort nu. Nice. Jeg har bumpet op i midten til højre. Hvor du så er kort, og så er clear. Bumpet op i midten til højre. Wow, en tunnels. Prøv at sætte dig. 3, 2, 1, nu. Ja. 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 Bare igen. Low. Sådan der, ja. Hvor er det vigtigt. Jeg blev lidt bange for, at du fik ham. Wow, jeg skralder nu. Altså, hvad sådan sker der for, at jeg ikke får nogle kills nu? Jeg sagde mig nede. Det er jo, han var nede i dark. Recon, giver du give mig en M4? Ty, bror. Hvad så nu her? Rik. Ej. Der er en mere. Tak. Var der en mere? Jeg kan ikke lige få min tilbage, så. For helvede, bror. Jamen, så skyd mig der igennem. Ja. Det var så heller ikke engang, okay. Nej. Hold lang. Hold du lang, så holder jeg kort. Ikke for lang. Fuck dig, han er derude, mand. Der er jeg troede, du var dernede, Molle. Nej, jeg står heroppe bagved, fordi at de poner mig. Nej, det skal du sige jo. Hvor fanden skyder han fra? Stupid. For helvede. Wow, okay. Der står en op i T-spawn. Mor. Han er fedt ind. Jeg spørger, der står en op i T-spawn med PvP, Rick. Ja, ham så er jeg i hvert fald. Rick er lige med. Nej! Nice. Og jeg troede fandme, du fik den ene om. Det var fandme også tæt på, han gjorde det. Jamen, det vil jeg da gerne vide, så. Jamen, du løb selv på kort side, ven. Det var bare rigtig mig. Nej, jeg gjorde, Rick, du droppede en PL90 og piggede nedad, jo. Hvad jeg fører, når jeg går frem. Rick, gider du droppe en PL90? Hvor lang tid har I så været par? 7 år. Det er godt, hva'? Godt, hvis I sådan skal overveje noget terapi, ja, eller også. Umiddelbart, ja. Om jeg går ned og dør på langs, så. Nej, hvad? Molle, vi skal... Vi hygger nu. Vi har det hyggeligt. Hvor er det hyggeligt. Ej, hvor er det hyggeligt. Nu går jeg bare frem her. Så push dem, Molle. Nu skal jeg fandme dø. For helvede, nu dør Molle. Jamen der, de står alle sammen og venter ved af. Dobbel døre. Jeg kan godt pointere, at Molle pushede begge dobbelt døre. Så ja, bumpen er set af dobbelt døre. Ja. Sådan, Rick har den. Ja. Er det flere, der vil noget, hva'? Ja. Det der. Iskold type. Waaah! Ja. Ja, smoke, de kommer, de krydser over. Ja, op på en. Op på en. A-side, de lige krydser over. Der er i hvert fald en op på A-side. Nej, det er de ikke. Der er så to inde på lang. Du skal ikke gå den vej, Rick. Ikke gå den vej. Der sidder den og piker. Okay, bum. Han kunne godt rappe med et skud. Nemt. Så. Holy shit, det var flot. Det der med at få til kniven frem lige pludselig. Og lad os lige en sidste echo her, og så ja, gør vi det. Bare have et her. Og så går jeg bare på lang og dør igen, så. Nej, lad nu være med at push, Molle. Det er jo ikke sjovt, hvis du skal sidde og blive sur. Du må godt få kort. Vil du gerne have kort? Så tager jeg kort og dør der, så. Okay. Ja, så gør du det. Du skal bare ikke push. Nej, du skal bare holde vinkel. Det er deres arbejde. Det var også det, jeg gjorde dengang, jeg fik skyld for ikke at tage langt. Det er deres arbejde at komme til os. Nej, du holdt sejt, for helvede. En på kort, ind. Helt frem kort. Jeg har en håndpistol, for helvede. Jeg skal også. Jamen. Tror, der er noget lower? En et. Dig. Nej. Der er en sejt af nu. Midt. Og der er tre igennem, der er fire igennem, der bliver sig af langt, eller helt lortet. Af helt lortet. Bare roter. Jeg gentager autosniper kort. Fucking dø, mand! Nu dør han ikke. Hvad skal der sige? Jeg ved det ikke! Jeg tømmer der bare lige min pistol i hovedet. Bare løb frem og skyd ham. Hurtigt. Der er fem. Han er væk nu. Fes. Han havde gået i B ham der.
Okay. Nej, så bliver den. Jeg kan slippe med en lytter. Nå, jeg blev knivet. Jeg blev knivet i ryggen. Køb du smuk, Rick? Så igen, drenge, lad os spille defensivt. Defensivt, ikke offensivt. Det vil sige, vi lader dem komme til os. Ja. Åh, 70. Blev en af os ramt? Sådan, mand. No. Easy, det er at spille her. Må jeg ikke lige prøve at se de knive, der er på den? Der skal ikke ses knive nu, Rick. Nøj, de er røde. Fint, jeg skal de try harder. Det er dem, der skyder, ikke? Jeg tror også, der er nogen oppe i B. Ja. Til et langt og hurtigt. Har intet kort. Stille og roligt. Lad os lige. Pigen i dobbelt dørene. Jeg tror, der kommer ud af midten lige med lidt. Ikke nogen af. Jeg tror, der er nogen her. Jeg tror bare, hele familien til, de bare kommer og står ned ad den dør lige med. En kort, en lang. Han smuk der. Ja, jeg kæmper den. Ja, det er B. Ja. Går vi B? Ja. Jeg står bare ind og piker med en sniper derinde. Pas på, Brian. Åh, der er en i fucking spawn også. Stadigvæk. Rip mig. MVP. Ind, ind. Fik alene, mens jeg er død. Mhm. Nej. Ja, han står der med sin auto. Han står helt til højre. Bare lad ham stå der. Står sgu da ingen herinde. Nej, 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 ikke kom frem, ikke kom frem, Molle. Der er Molle, du har fundet ham. Der er politi. Men vi har stadig ingen tid på. Så. Ja. Og så er de så gået af. Wow. Fuck, nogle vilde nanalplugs, der er. Ja, så skulle jeg sige, bend over juniors. Ja, der er to af dem. Cool penetration. Nemt. Ren fisting, der er. Jeg tænker måske at gemme den der. Hvad siger du, Brian? Jeg tænker, han skal løbe op og vinde. Okay. Med hans 41 liv. Ja. Jeg tænker, Brian, du ikke kunne gemme den der. Ja, prøv lige at gemme den der. Kun når jeg tænker, ja. Wow. Det var ikke der, han skulle gemme den. Det er bare blind. Men du er klar til at pikke ham nu. Vi tager noget short city. Så. Der er Brian. Det er nu. Det er nu. Vi kan sgu da den her. Ja. Kan du give mig den? Nå, ja. Skal du da, skal du da. Så er der bare. Ja, P5, hvis det er fint. Det er det pres, der er på mig lige nu. Prøv at gå ud og lægge en lort og komme tilbage igen. Jamen, jeg tror du. Der er bare af. Det bliver nervøs skide. Nervøs skide? Ja, jeg er så nervøs lige nu. Rick, lad dem komme. Jamen, de står alle sammen oppe i swarm. Så løb han, der gemmer mig. Okay, der er en, der er en lower. Jeg nader ham. Jamen, han er nede. Jamen, der. Det var også mere det faktum, at der var en nade dernede nu. To over ved deres spawn. Bare ikke nogen af dem. Ja. Okay, så lad os holde sidesen nu, guys. Ja, jeg holder bare af. Der er langt dobbelt også fra vores side. Ja, der er short. Står nede på short. Dark. Nede lower dark. Jeg holder lige ved kassen. Kan de komme lower? Jeg sidder nede i lower. Sådan. Jeg tror, de er ude for en B. Det var en oppe på kort. Nice. Der er en inde i dark her, der lige er nated. Bare vent. Der er en mere, der er slidt deroppe i hvert fald. Ikke push. Lad dem komme til os. Vi vinder på tid ellers. Ja. Bare de kommer ind og blander, så er det fint. Jeg har en i lang. Der var en oppe i A-lang dobbelt også. Har du en der? En der ja, jeg er blevet flashet også. Det er lige meget. Han døde. Jeg har ham. Der er en mere. Jeg har ikke... Jo, jeg har bum med A-lang. Han kommer nu. Han går A-lang nu. Bare gem dig op, Molle. Jeg tager ham, når jeg går forbi. Gå op på kort. Eller hvad fanden er der op på kort? Eller bag. Og det er den sidste. Fint, jeg kommer. Watch me, Nana. Watch me, Nana. Ej, for helvede. Han er der nu. Ja. Godt spil. Ja. GG. Du flasher mig. Jeg løber rundt og vender og kigger fun på game. Mig og skider på mig. Og det vil så få jeg dem. Nemt. Sergeant Major. Nemt. Nemt.
Nats. Det er lidt mere færdigt, at jeg er 12 kills og 2, det er 21. I den anden, der er 5 kills og 2, deres. What? Vilde ranks. Det var egentlig færdigt ranks, altså, for mig. Ja, yeah, det var sgu fint. Men jeg er altid bare elendig. Altså, se, hvor dumt det er. Træls. Så. Det er faktisk lidt træls. Ja, træls er så dårligt. Åh, fuck, så overhældede Rick min anden plads. Hvad skal der ske? Ja, det er fordi, du bliver jeg skal ud og ryge. Ja, det var det sgu nok egentlig. Ja.